Hej Jonas, og hej til alle andre, der måske også sidder og ser med og gerne vil lære lidt om skak. I den første video, der lærte vi, hvordan brikkerne rykkede, og i den her video, der skal vi lære lidt om nogle af de specielle regler, der er ved bønderne, for det er dem, der er flest specielle regler ved. Og vi ved, at i første tur, der kan rykke en eller to fremad, så det gør vi, og det gør sort også, og så kan den så kun rykke en fremad, og den kan også kun rykke en fremad, den kan ikke rykke til siderne, fordi der står ikke nogen, der kan slå ihjel. Okay, og det er så nu, at den specielle regel opstår, fordi vi kan se, at sort står her og truer det felt og det felt. Og truer det betyder, at hvis der nu stod nogen, så kunne den tage den. Og hvid tænker, i stedet for at rykke op og risikere at blive taget, så rykker jeg da bare forbi ham, fordi jeg kan lave mit dobbelthop til at starte med. Men hvis hvid forsøger, eller sort, forsøger at hoppe forbi med sit dobbelthop forbi et felt, der bliver angrebet af en af sorts bønder, jamen så kan sort faktisk bare vælge at gå ind og tage ham i mellemtiden der. På samme måde. Og så kan hvid selvfølgelig tage ham der. Og hvis sort prøver at gøre nøjagtigt det samme og hoppe forbi et af de felter, som hvids bonde angriber, jamen, og det er altså kun hvis den laver det her dobbelthop, jamen så kan hvid gå ind og tage ham. Og det er kun det kan kun lade sig gøre i den tur, hvor man hopper forbi. Det vil sige, at hvis hvid hopper forbi her, og sort så lige tænker, jeg kommer lige ud med min dronning først. Hovsa. Sådan der, kommer ud med min dronning, og så gør hvid et eller andet. Og så tænker sort, nu vil jeg gå hen og slå ham. Så kommer der en fløjte, der siger, nej, det må du ikke. Du kan kun gøre det i samme tur. Så det er den første specielle regel, der er med bønderne. Og den anden specielle regel, der er med bønder, det er, at hvis en bonde når hele vejen ned fra, hvor den starter, og hele vejen ned til, ligesom den her, på vej ned til modstanderens baglinje, så kan den blive lavet om til en dronning, eller et tårn, eller en springer, eller en løber. Man må fuldstændig selv lave om, selv bestemme, hvad man vil lave den om til. Og på samme måde, hvis sort får sin ned, jamen så kan den også blive lavet om til en springer, eller en løber, eller et tårn, eller en dronning. Og selvom man har en dronning i forvejen, så kan man godt lave en dronning mere. Man kan faktisk lave lige så mange dronninger, som man har lyst til. Hvis man nu får alle sine bønder ned til baglinjen, så er der 8 bønder, så bliver de til 8 dronninger, hvis man har lyst til det. Og man har en i forvejen, så kan du faktisk komme op og få 9 dronninger i det hele. Det vil kongen jo nok være meget tilfreds med. Det sker nok meget, meget, meget sjældent, for ikke at sige aldrig, men det kan lade sig gøre. Så det var den anden specielle regel, der var med bønderne, og det var så alt for den her video. I den næste video, der skal vi lære de specielle regler, der er for kongen, og så skal vi lære om det, der hedder rokade. Tak for den gang, og have en super fed dag.